Velkommen ind for her i Unibet Expert TV-studiet. En af årets allerstørste kampe venter her i weekenden. The North London Derby, altså hadets kamp mellem Tottenham og Arsenal. Og for en gang skyld, så er der også meget andet på spil, end bare det her lokale rivalisering. Og især efter nederlag til begge klubber her i midtugen. Kan vi lige nå med, at taberen ikke fanger Leicester, eller hvordan? Ej, det tror jeg ikke med den Premier League, som vi har i øjeblikket, men man kan i hvert fald sige, at det er det vigtigste North London derby, i, ja, som jeg kan huske i den tid, Premier League har nærmest eksisteret. Så det er et kæmpe, kæmpe kamp, fordi der er mesterskabet på spil på mange måder. Arsenal er så såret i øjeblikket, de kan slet ikke spille. De har ingen selvtillid, og de mangler til med Cech, som blev skadet, da han skulle løbe ned op, efter at op på et hjørnespark mod slutningen af kampen her mod Swansea. Koscielny er også ude. Og jeg tror simpelthen ikke, at Arsenal kan matche intensiteten og fysikken og presset for Tottenham. Så jeg tror, Tottenham vinder den her kamp. Det er sød musik i mine Tottenham-ører. Jeg har også noteret mig, at Arsenal har tabt 3 kampe i træk, hvis man også tager Champions League-kampen med. Og som du siger, der er altså et par nøglespillere, som er ude. Især Petr Cech, som har været en vigtig spiller for dem. Jeg tror til gengæld ikke, vi får særlig mange mål. Jeg tror ikke, der sker særlig meget i første halvleg. Jeg tror, det bliver en intens affære. Men jeg spiller altså et kryds ved halvtid, så håber jeg så, at Tottenham de kan lukke den efter pausen. Meget forsigtigt. Det er også sød musik for mig, og jeg har egentlig også Tottenham som favoritter her. Jeg har bemærket, at i de sidste 4 indbyrdes opgør, der har begge hold formået at score. Så det vil jeg faktisk også godt kaste nogle penge efter, så du får lov til at have 0-0 ved pausen, og så skal vi have... Også med 1-1, det er fint mig. Ja, så skal vi bare have gang i den. I øvrigt, lige et fun fact, for jeg kiggede sådan på lokalopgør med hensyn til hvor mange kort, der plejer at falde. Og normen i det her opgør, det er, at der falder sådan en 8-9 stykker. Dog i de 2 sidste, der har de været nogle rigtig, rigtig artige drenge, henholdsvis med 0 og kun 1 gult kort. Men... dommeren, der er sat på den her gang, det er Michael Oliver, og sidst Michael Oliver dømte de her 2 hold, der trak han 9 kort op af lommen. Så det vil sige, jeg vil nok sige til folk, husk på, hvor vigtig den her kamp er, hold øje med, hvordan kortlinjen den ligger lige inde, og så have det der med i baghovedet, at Michael Oliver er så glad for at trække kort, hvis man lige skal have lidt ekstra spænding inden kampen. I hvert fald en kæmpe kamp i London, og nu også i Premier League sammenhæng, fordi begge hold jo altså bejler til mesterskabet. Der er jo selvfølgelig hundredvis af spilmuligheder på sådan en stor kamp. Find dem inde på Unibet.dk. We'll be right back.